På Fiskerivej 4 ved havnen i Aarhus ligger P. Clausen, Aarhus ældste fiskehandler. Den åbner kl. 8, så for at få fisken klar, må man stå tidligt op. Det kan ikke passe, der ikke er, fordi der var kommet en hel aktionsglas hjem, men der er fandme ikke kun det der. Den 22-årige direktør Jakob Clausen møder ind kl. 3 for at gøre de 300 kilo fisk klar. Men det er ikke så hårdt at stå op, mens de fleste af os stadig ligger i dyb søvn. Jeg synes ikke, det er særlig hårdt. Det er klart, at det er nogle rutiner, man lige skal vende sig til, men jeg synes, det er mega fedt. Fordi det kan godt være, at jeg skal gå i hverdagen tidlig i seng, men jeg har så også det meste af dagen, når jeg får fri fra arbejde til at lave nogle ting. Ikke rigtig nogen, nej, endnu. Jakob overtog den 1. januar jobbet som direktør, fordi hans svoger på grund af en skulderskade måtte gå ned i tid. Den beslutning blev taget i maj. Jeg har glædet mig til det. Det er et spændende ansvar at have. Jeg har altid været glad for at være hernede, så det er en stor mulighed for at få lov til at udvikle det. Jeg har nemmere ved at stå op nu, end jeg havde dengang jeg skulle møde i skole kl. 8. Det fede ved fisk er, at der er mange muligheder i altid, at der er noget nyt at lave. Dybhavsfisk, de fanger dem op omkring Norge og Grønland. De svømmer jo rigtig, rigtig langt nede. Så bliver de trukket op med krog. Når de så gør det, så på grund af trykket, det er derfor, den har de her øjne. Klokken 7 møder flere ind. Butikken skal gøres klar til kunderne, så den fisk, Jakob har brugt natten på, ser indbydende ud. Men det lå faktisk ikke i kortene, at Jakob skulle gøre karriere som fiskehandler. Dagen før jeg havde møde med min far, skulle jeg faktisk starte på journalisthøjskolen. Eller jeg skulle have været til optagelsesprøve dagen efter. Men det valgte jeg så at droppe.